Dagens forelæsning vil omhandle EU's historie og hvad der har været drivkræfterne, men også bremserne i den proces, der har ført Europa frem fra krigsskueplads i 1945 til en union i dag med føderalt og statslignende træk. Det er ikke en proces, der har forløbet nemt. Den har været præget af til tider stilstand og status quo og direkte tilbageslag. På den anden side står vi i en situation i dag, hvor 27 stater i Europa er medlem af unionen, og flere er på vej. Samtidig er også spørgsmålet om den udviklingsmodel, som EU har udviklet sig efter, om den har ramt muren. Det er der noget, der tyder på, når man ser på reaktionerne fra danske, hollandske og seneste irske vælgere, når de skal tage stilling til EU-spørgsmål i folkeafstemninger. Forelæsningen vil falde i to led, kan man sige. Den første led er en gennemgang af faserne, de historiske faser i den europæiske integrationsproces. Og en fase to, hvor jeg vil prøve at diskutere lidt mere og lidt nærmere, hvad der har været drivkræfterne og bremserne i selve integrationsprocessen. Men lad os prøve at se på faserne. Selve det fænomen at forsøge at samle Europa, det har man set historisk gentagne gange. Man kan argumentere for eksempel, at Napoleons forsøg på at skabe sig et storrige var et forsøg på at samle Europa. I mellemkrigstiden ser vi allerede bevægelser, føderalistiske bevægelser, der har et forenet Europa på dagsordenen fremstå og agitere for dette mål. Og man kan til en vis grad jo også argumentere for, at Hitlers Europaplaner var et forsøg på at samle Europa. Men vi skal til perioden efter 1945 for alvor at kunne, kan man sige, historisk håndtere og beskrive og diskutere den proces, der er ledt frem til det EF og EU, som vi har set fremstå i efterkrigstidens Europa. Det man så under besættelsen i de sidste krigsår og i de første år efter 2. verdenskrigs afslutning, det var, at der i en række europæiske kredse, ikke mindst i modstandsbevægelser, der sad og diskuterede i de sidste krigsår, hvad skal vi gøre med Europa efter krigen? At den idé ligesom nedfældede sig, at det var meget vigtigt, at man fandt en ny organisering af Europa. Argumentet det var, at nu havde man oplevet, at Europa to gange i løbet af en meget kort periode havde været arnestedet for verdenskrigens udbrud, og at det var de nationalstatslige rivaliseringer mellem de europæiske stater, der var årsag til det. Derfor måtte man nyorganisere Europa, forsøge at nedbryde den nationalstatslige rivalisering og finde et samlet Europa, en samlet løsning, som kunne håndtere de her stridigheder. Og ud af det, ud af de tanker, ud af de diskussioner, opstod der en række føderalistiske bevægelser. En kaldte den europæiske parlamentariske union, en anden kaldte unionen af europæiske føderalister, som alle havde det mål på dagsordenen, at de ville samle Europa. Et Europas forenede stater på forskellige vis, fra Polen til Portugal, som det lød i et berømt slogan fra tiden. Alle de her bevægelser, de samledes i 1948 til en stor konference i Haag, hvor de diskuterede perspektivet i at skabe et fælles Europa. Og det var tydeligt på konferencen, at føderalisterne havde meget forskellige opfattelser af, hvordan det skulle gøres, og deres, kan man sige, deres syn på, hvor radikalt Europa skulle smelte sammen, afveg også markant fra hinanden. I slutpunktet på det her ser vi, at det vi kender i dag som Europabevægelsen faktisk kommer til at fremstå i kølvandet på den her Haag-konference. Men det vil være synd at sige, at de føderale idéer vinder et virkeligt gennemslag ved den her lejlighed. Og det ser man, da man i 1949 opretter Europarådet. Fordi Europarådet var føderalisternes drøm om at skabe et fælles Europa, et fælles parlament og endda måske udarbejde en fælles europæisk forfatning. Det blev ikke til noget, fordi en række europæiske stater ikke ville være med til det. Og især Storbritanniens modstand mod projektet gjorde, at Europarådet aldrig blev det føderale parlament, som føderalisterne havde tænkt sig. Herefter kommer vi over i
fase 2, det som jeg kalder sektorintegrationen, hvor det vi ser, det er et initiativ i forhold til at skabe et nyt og bindende europæisk samarbejde, rykker op på statsplan. Og det er især franske planer, den såkaldte Schuman-plan om at skabe en kul- og stålunion, og den såkaldte Pleven-plan om at lave et europæisk forsvarsfællesskab, som bliver den virkelige dynamo for de her processer. Kul- og stålunionen bliver realiseret og er et interessant projekt, fordi det er første gang, vi får skabt en organisering på det, man kalder et overnationalt grundlag. Det vil sige, at vi laver et samarbejde, hvor de deltagende stater accepterer at afgive beslutningskraft, det vi kalder suverænitet, til fælles myndigheder i bestræbelsen på at tildele og fordele ressourcerne inden for kul- og stålområdet. Det er derfor, det hedder sektorintegrationen, fordi det her tiltag begrænser sig til en bestemt sektor. Det samme var ideen faktisk med det europæiske forsvarsfællesskab, fordi hele aspektet med at genmilitarisere Tyskland, som var en fransk frygt, men det franske svar på situationen, som jo altså udspandt sig midt i den kolde krig, det var, at hvis man skulle gøre det, var man nødt til at holde hånd i hanke med tyskerne. Og her kunne en overnational organisering, hvor man lavede en europæisk Europahær, og hvor man fik kontrol med de tyske styrker, være en løsning. I forbindelse med det udarbejdede man faktisk også planerne for at lave et europæisk politisk fællesskab med en forfatning. Men de her ambitiøse planer, bortset fra kul- og stålunionen, som faktisk bliver oprettet og begynder at fungere fra 1952, så bliver forsvarsfællesskabet og Europahæren ikke til noget, fordi det falder faktisk i det franske parlament. Spørgsmålet om at afgive suverænitet over franske nationale styrker til en fælles europæisk ledelse og en fælles europæisk styrke, var simpelthen for meget, var for stor, for stærk en kost for det franske parlament. Efter det er der faktisk en ret stor disillusionering omkring det Europa-projektet. Men man kan sige, at på det her tidspunkt samler hollænderne bolden op, fordi, og de foreslår nu det, som hollænderne hele tiden egentlig har ønsket, at det europæiske samarbejde skulle gå ud på, nemlig skabelsen af et fælles marked. Fordi de hollandske interesser i det her i meget høj grad var økonomiske. Og det er altså det, der fører frem til, i løbet af meget kort tid, planen bliver lanceret i 1954-55, og den ligger faktisk færdigforhandlet, som vi kender den som Rom-traktaten, i 1957, og hermed har vi fra 1958 skabt fællesmarkedet, det europæiske økonomiske fællesskab, som det hed på daværende tidspunkt. Men der var jo altså kun 6 stater, der var med. Vesttyskland, Frankrig, Italien og Benelux-landene. Og det vi altså får ud af det her i første omgang, det er, at vi får oprettet en rivaliserende markedskonstruktion i Europa af 7 andre lande, blandt andet de skandinaviske og Storbritannien. Og hvor vi altså får en form for blokdeling, ikke kun i øst-vest militær forstand, men faktisk også en markedssplittelse internt i Europa mellem 2 konkurrerende markedsblokke. Der går dog ikke ret lang tid i den her situation, før det står klart, at Storbritannien helst vil være med i fællesmarkedet, være blandt de 6, fordi det er både en mere ambitiøs konstruktion og en magtmæssig stærkere konstruktion. Så derfor søger Storbritannien om optagelse. Men det bliver blokeret i 2 omgange af den franske præsident de Gaulle, og først i 1972 lykkes det at få noget til enighed om, at Danmark, Irland og Storbritannien kan optages. Og vi ser så den første udvidelse, hvor fællesmarkedet, eller EF, går fra de 6 til at blive 9 stater. Norge stemmer som bekendt ved den her lejlighed nej til at blive medlem, og altså det 10. medlem. Undervejs i det her, i den her proces, kan man sige, har samarbejdet været uden en relativt stor krise i midten af 60'erne, hvor man ikke kan blive enige om, hvordan man skal prioritere forskellige nationale interesser mellem franske landbrugsinteresser og tysk-hollandske bredere markedsinteresser og interesser i at få Storbritannien optaget, som Holland gerne så, men som Frankrig altså blokerede. Og det førte til en alvorlig krise, hvor samarbejdet reelt på det øverste niveau var skrinlagt et års tid. Så det viser igen, der har ikke været nogen lige vej.
På den anden side må man sige, at da man kommer frem til slutningen af 70'erne, har man nået frem til der, hvor man gerne vil. Man har fået oprettet et fælles marked, man har fået oprettet en toldunion med velfungerende institutioner. Den næste fase, vi går ind i, fasen her, som jeg kalder for eurosklerose til fællesakt, 1972-86, er en fase, der i litteraturen ofte bliver skildret som en fase, hvor der ikke sker noget. Og det er både rigtigt og forkert. Det er en fase, hvor det europæiske samarbejde står i stampe på grund af oliekrisen, hvor de europæiske lande faktisk, i stedet for at løse krisen i fællesskab, kommer til at stå som nationale enheder, der faktisk kæmper om olieressourcerne og kæmper en egen kamp for at løse det her. Den økonomiske krise, der følger med, er også et element, og det er der hele eurosklerosebegrebet også kommer frem, fordi det viser sig i løbet af 70'erne og begyndelsen af 80'erne, at Europa har store problemer med økonomisk og teknologisk at følge med den revolution inden for IT-teknologien, der foregår i Japan og i USA. Så det er årsagen til, at man meget ofte taler om, plus nogle interne budgetkriser, om hvor meget hvert land skulle betale til EU's budgetter i den her fase, som gør, at man taler om, at det er en kriseperiode for EF-samarbejdet. Men omvendt skal man også være opmærksom på, at under det her, der fungerede EF's institutioner faktisk. Og på en række områder var det faktisk i den her fase, at man udviklede nye politikker. For eksempel EF's udviklingspolitik over for den tredje verden, Lomé-konventionen osv., kommer til verden i den her fase. Så under det her, kan man sige, meget offentlige og øvre politiske niveau, er der faktisk også en dynamisk udvikling i samarbejdet. Det bliver for alvor, kan man sige, det bliver der for alvor sat bål under med vedtagelsen af fællesakten i 1986, fordi 1986 og fællesaktens vedtagelse er eksempel på det svar, som Europa kommer op med, det svar, som EF kommer op med, i forhold til, i forhold til at tage konkurrencen op økonomisk med Japan og USA. Og løsningen er altså skabelsen af det indre marked, hvor man vil skabe et effektivt fungerende indre marked. Nu kunne man jo tro, at det var egentlig det, man havde gjort allerede med en toldunion, fordi det var jo hele ambitionen. Men der var stadigvæk så mange tekniske handelshindringer mellem de europæiske lande, at det ikke fungerede godt. Og det var det, som fællesakten for alvor skulle løse op for. Når man havde dannet en fællesakt, så var den logiske konstruktion efterfølgende også, måske hvis du vil have et virkelig effektivt fungerende indre marked, at få en fælles valuta. Og derfor ledte vedtagelsen af fællesakten i 86 direkte over til ambitionen om at skabe en økonomisk og monetær union. De bestræbelser bliver så ramt af historien, kan man sige. Vi lever i en periode, hvor historien accelereres, som kommissionspræsident Jacques Delors udtrykte det ved den her, på det her tidspunkt, og det han selvfølgelig pegede på i den anledning, det var den kolde krigs ophør, og alle de politiske forandringer, der skete der. Og det fik også enorm betydning for EF, fordi det var faktisk i den her fase, at EF gik til at være EU. Det vil sige, at vi gik fra at have et primært økonomisk orienteret samarbejde til at få et politisk orienteret samarbejde i den europæiske union. Og det er der, vi får Maastricht-traktaten, og det er der, vi får en udvidelse af samarbejdet, hvor der bliver lagt op til planerne om realiseringen af en ØMU for den ene del, der bliver lagt op til en styrkelse af udenrigs- og sikkerhedspolitikken på en anden del, og der bliver lagt op til en styrkelse af det retspolitiske samarbejde i det, man kalder den tredje søjle i EU's samarbejde. Problemet var bare lidt, at det var vanskeligt at sælge unionen til de europæiske borgere. Og det vidner det danske nej i 1992 jo til. Men det var også en debat, der derfra kom til at køre. Den franske folkeafstemning gav jo kun et marginalt ja, var faktisk meget tæt på det danske resultat også. Og derfor ryger vi så ind i en fase her, som jeg kalder, hvad det hedder, post-koldkrigsudfordringerne. Fordi hvad er det for nogle udfordringer, som EU så har stået over for efter den kolde krig? Ja, man har stået over for at skulle håndtere globaliseringen. Man har stået over for at skulle håndtere udvidelsen.
og man har stået over for at skulle håndtere hele det spørgsmål, som har været et meget centralt politisk spørgsmål i EU, nemlig spørgsmålet om legitimitet kontra effektivitet. Man kan sige for eksempel, at det indre marked og ØMU'en er en form for svar på globalisering. Det er et forsøg på at styrke den europæiske økonomi. Og man må sige, at når man ser på den økonomiske krise, valutakrise, man kom ind i i begyndelsen af 90'erne, lige efter man havde vedtaget Maastricht, så må man sige, at de europæiske stater viste meget stor vilje til at gennemføre projektet, da man altså fortsatte og rent faktisk fik den økonomiske og monetære union på plads i sin tredje fase i 1999, på trods af alle de, kan man sige, på trods af den modgang, man havde haft i forhold til projektet i 90'erne. Udvidelsen bliver også til noget. Den starter med, at vi får en række nye stater, eller i hvert fald en række østeuropæiske stater, som slår sig fri af det sovjetiske imperium og søger om optagelse i EU. Det er en proces, der løber fra begyndelsen af 90'erne og frem til år 2002, hvor vi jo altså får på København-topmødet vedtaget og optaget 10 stater af central- og østeuropæiske stater. Og det vil sige, at hele den her udvidelsesproblematik giver anledning til en masse overvejelser om, hvad kommer det til at betyde for den måde, som vi organiserer EU-samarbejdet på. Og en af de ting, som det betyder, det er, at argumentet i mange kredse er, at vi er nødt til at styrke beslutningskraften. Vi er nødt til at styrke institutionerne i EU for at kunne håndtere den her udvidelse, hvor vi går fra først og hvad det hedder, hver 15 stater, som sker med Sverige, Finlands og Østrigs optagelse i 1995, til 10 yderligere stater, altså op til 25, hvor det er, kan man sige, markant vanskeligere at træffe beslutninger. Men problemet det er, at styrkelsen af unionen er vanskeligt at sælge til de europæiske borgere, og derfor får vi en krise mellem det, jeg kalder legitimitet og effektivitet. EU er intet værd uden borgernes legitimitet. Men har EU ikke borgernes legitimitet, har EU også svært ved at være en meget effektiv problemløser på de felter, hvor den nu skal agere. Og det spiller igen over til borgerne, at hvis EU ikke er effektiv i forhold til at håndtere borgernes problemer, så mister det også legitimitet. Så det er en form for, kan man sige, ond spiral, man står i. Det er meget vigtigt, når vi taler om det her, at forstå, at rammerne for den europæiske integration spiller selvfølgelig en stor rolle. Når vi har set en proces, hvor de europæiske stater har accepteret at indgå i et stadig tættere samarbejde, trods alt, og afgive suverænitet, så har det for det første noget at gøre med Europas fald, som jeg kalder det. Europa efter 1945 var ikke den internationale magtfaktor, som Europa historisk havde været 25-50 år tidligere, hvor Europa havde domineret den internationale scene i magtpolitisk forstand. Europa var kommet svækket ud af verdenskrigene, havde tabt eller stod i begreb med at tabe sine kolonier, og var reduceret til en mindre spiller i den kolde krig, hvor vi havde to supermagter, Sovjet og USA på hver sin side, som ligesom kontrollerede østsiden af Europa, som hørte sammen med Sovjetunionen, og vestsiden, som allierede sig med USA. Men det faktum, at Europa var blevet mere magtesløs, er sikkert også vigtigt for at forstå viljen til at acceptere fælles europæiske løsninger og til at afgive suverænitet til fælles europæiske organer. Og den kolde krig spillede med i det her spil, fordi amerikanerne støttede stærkt op omkring den europæiske integration, fordi man derved mente at ville få en stærkere allieret i den kolde krig. Situationen ser helt anderledes ud efter den kolde krig i perioden fra ca. 1990 og frem, hvor USA's interesse i det europæiske projekt kølnes. Man er ikke nær så interesseret i, hvad der sker, fordi man er ikke på samme måde afhængig af at have Vesteuropa som allieret. Og derfor er der en række forhold, som Europa må løse selv nu og lære at tage hånd om. En ting er for eksempel borgerkrigen i Jugoslavien,
som det jo tog lang tid for europæerne at finde deres ben, og i lang tid rent faktisk måtte kalde på amerikanerne for at få hjælp til at håndtere. Men den type konflikter må europæerne nu selv tage hånd om. Det bringer mig til det sidste, nemlig hvad er dynamikken og begrænsningerne i den proces, som vi har set og som jeg har beskrevet her. Den klassiske EU-model er en model, som vi kan beskrive som to skridt frem og et tilbage. Det vil sige, at hver gang man ligesom har ville bringe integrationen frem, så har man måske forsøgt at gøre det med et avanceret spring fremad. Men man har så hele tiden stødt på en række nationale modstand fra forskellige lande, der har sagt, jamen det kan vi ikke gå med til på det felt, det kan vi heller ikke være med til, det strider mod vores grundlov, eller det strider mod vores nationale interesser. Og så er ambitionen blevet mindre, og man har ligesom trådt et skridt tilbage. Men modellen har fungeret. Den fungerede under den kolde krig. Og har, kan man sige, været med til at bringe integrationen fremad. Den har så på den anden side også været med til at gøre EU-projektet, EF-EU-projektet, noget uigennemskueligt, fordi EF-EU er blevet til på kompromis, på kompromis, på kompromis, og derfor er institutionerne og beslutningsprocedurerne osv. meget ofte vanskeligt at forstå for de almindelige borgere. Så er der selvfølgelig spørgsmål om personer og ideologi. Der er ingen som helst tvivl om, at integrationen også er drevet frem af, at der har været dedikerede politikere undervejs af stor betydning og med magt, som har villet det her projekt og har præget det. Man kan nævne en mand fra 50'erne som belgieren Paul-Henri Spaak som et godt eksempel. Man kan nævne franskmanden Jean Monnet også fra 50'erne og 60'erne. Man kan nævne Jacques Delors som et andet eksempel. Deres engagement i processen og vedholdende skal man sige, arbejde for at øge integrationen har spillet en rolle. Så er der det, man kalder spillover-effekter. Det er, kan man sige, en teoridannelse, som man taler om inden for statsvidenskaben, neofunktionalismen, som opererer med spillover-begreber, som kogt ind til sin essens siger, at jo mere man øger integrationen, når man begynder at samarbejde, og man øger integrationen, så vil det kalde for et behov for mere integration. Hvis man øger samarbejdet, som man gjorde i 50'erne med kul og stål, og vil have fælles priser på kul og stål, hvorfor så ikke inddrage transportsektoren også? Det spillover-effekten og en sådan dynamik har også gjort sig gældende. Så er det, vi kan kalde den nationalstatslige interesse, som ofte forbindes med en britisk historiker, der hedder Alan Millwood, der har argumenteret, at integrationen har primært fundet sted, fordi den har, kan man sige, imødekommet og løst nogle nationale dilemmaer. At det faktisk er sådan, at integrationen, på trods af afgivelse af suverænitet, har styrket nationalstaterne. Millwoods argument er måske gangbart, eller er gangbart i en stor del af perioden, måske frem til 1989. Men spørgsmålet er, om det er gangbart i dag, om integrationen rent faktisk ikke er nået til et sted, hvor man må sige, at det har fået en dynamik, som også måske på den ene side styrker nationalstaterne, men på den anden side også underminerer nationalstaternes evne til selvstændig beslutningstagning. Og det bringer mig frem til den sidste her, nemlig spørgsmålet om institutionspres, hvor man kan sige, at det faktum, at man faktisk har opbygget så stærke institutioner med kommission, domstol osv., har gjort, at der er nu organer i integrationsprocessen, der vedholdende arbejder for at bringe integrationen videre fremad. Og også, kan man sige, holder systemet kørende, når der er politisk krise i det. For eksempel efter hele krisen, som vi har set i de senere år med forfatningskrisen. Der har været krise på overfladen, men institutionerne har sådan set kørt systemet videre. Og det, kan man sige, spil, der er gået fra institutionerne, har været meget vigtigt for at forstå dynamikken og kravet om øget integration. Det bringer mig frem til det allersidste, hvor mit argument er, at den her historiske model med to skridt frem og en tilbage, tror jeg er død. Det er simpelthen for kompliceret i dag med 27 medlemsstater, og medlemsstater, som i stigende grad holder folkeafstemninger. Kan man så ikke bare blive stående, hvor man gør, som man ofte hører? Det er nok også vanskeligt, fordi verdens udfordringer ændrer sig hele tiden. Og det er sådan lidt med EU, som det populære, der blev beskrevet nogle gange, at det er ligesom en cykel. Holder man stille, så vælter man. Integrationen kræver dynamik og bevægelse for at holde sig gående.
Hvad så med at vende tilbage til nationalstaternes Europa, som der er nogen, der taler om? Det er selvfølgelig en option, og det er et politisk spørgsmål. Jeg kan ikke afgøre som historiker, om det er rigtigt, men jeg kan sige, at jeg tror ikke selv på den, fordi vi lever i en stadig mere globaliseret verden, og de løsninger, der skal findes på verdens spørgsmål, de bliver ikke fundet af nationalstater, som de gjorde tidligere. De bliver fundet i nogle internationale sammenhænge. Og der er spørgsmålet, om EU ikke er en mere effektiv problemløser for en række af de ting, vi skal tage hånd om i Europa, end selvstændige nationalstatslige løsninger vil være. Og det lægger jo så op til, at det, som vi skal måske overveje, det er, hvordan kan vi fremadrettet basere det europæiske samarbejde, og at vi måske her, for at få det til at fungere, og for at løse problemet mellem legitimitet og effektivitet, for at give EU mere legitimitet, må begynde at diskutere, om vi ikke kan finde en form for føderal organisering, hvor vi laver et europæisk demokrati, hvor vi klart definerer, hvad det er, vi løser på europæisk plan, og hvad det er, vi laver på national plan. Men det er kun fremtidige politiske diskussioner, der kan afgøre det.